boet i Dubai i 6 år. Wow, Dubai. Er du influencer, eller? Nej, det er jeg ikke. Jeg arbejder som juvelér. Spændende. Så du designer smykkerne, eller hvordan er det med det? Nej, som regel ikke. Det er mere handel. Så køb en sten billigt og sæt den i et flot smykke. Sælg den rigtig dyrt. Klassisk forretning. Ja, fedt nok. Hej Thea. Hvad så? Undskyld, kender vi hinanden? Ahmed. Jeg så dig i kirken forleden. Beklager, jeg hedder Sara. Jeg tror, du må forveksle mig med en anden. Sorry. Tager du pis på mig? Er du også på politiskolen? Nej, jeg er gymnasielærer. Er du fra politiet, eller hvad? Nej. Hvorfor lyver du? Undskyld, jeg tror, du skal lade hende være nu. Jeg tror, du skal blande dig under. Skal du ikke lige have en drink til? Jo. Må vi låne menukortet? Kan jeg hjælpe dig med noget? Nej, det tænker jeg ikke, du kan. Fint. Hvordan gik det? Det gik fint nok. Føler du er klar til at skabe kontakt? Det tror jeg, du er. Køb, hvad du har brug for. Gem kvitteringer, og lad være med at tage røven på mig. Er det modtaget? Ja. Du har mødt Yasin. Han er vores controller. Hey. Hej. Yasin vil være din primære kontakt ud over mig. Og det er også ham, der sidder og følger med på overvågningen de steder, hvor vi har mulighed for det. Jeg skal nok komme godt ud af med hinanden. Viser du hende ikke lejligheden? Han bad mig om at gå hårdt til dig. Det klarer du meget godt. Tak i lige måde. Det var meget overbevisende. Meget irriterende. Hun har smykker på til flere tusind kroner. Hun går stadig i sin datters hjemmelavede grimme armbånd, så hun kan føle sig som en god mor. Hun instruerer hendes datter i, hvordan hun skal stå, hvordan hun skal smile. Tager billedet igen og igen, så hun kan poste. Så hun kan booste sit selvværd. Så er det det, vi skal udnytte. Få styr på din legende, og når du er klar, så prøv den af.